Hej, og det er en ny kanal, det hedder DMD. DMD. Ja. Og vi skal lave YouTube med Team Fortress og masser af scary spil. Det vil jeg også gerne. Men det går meget ikke af det til. Hold kæft. Nede i bunden. Der skal I bare skrive, hvad jeg skal spille. Jeg vil rigtig gerne have nogle nye spil, som jeg kan spille. Og så, hvad den hedder, husk at subscribe, kommentere, fordi du flækker noget, hook og like. Det er rigtigt. Ja. Like the video. Det er det. Ny kanal. No vlogs. No vlogs. Jeg skulle lige til at sige no vlogs. Rockstar. Og vores yndlings-youtuber is PewDiePie. Når du siger det. PewDiePie. Og yeah. Enjoy the channel, som man siger på engelsk.